Hej sammen. Velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Egg Wars, og husk, I må rigtig gerne gå ind og stemme på, eller sige hvilket kit jeg skal. Det var godt, jeg ikke lige købte den her. Men hvilket kit jeg skal købe. Jeg tænker bare, vi tager et spil Candy, ligesom vi gjorde sidste gang. Og hvis den her video den får 5 likes, så betyder det jo, at I gerne vil have mere. Så ved jeg det. Og hvis den får 5 dislikes, så lader jeg være med at lave Egg Wars. Og så må jeg så finde på noget andet, I gider at se. I må godt skrive, hvad I har lyst til at se. Nå, hvem er over for os? Det er sådan en Anders Sand mand. Don't with sugar. What? Hans navn giver altså ingen mening. Jeg tænker lige, vi køber nogle blocks. Bare for lige at dække ægget, som så ikke er guld i raideren. Og hvis I hører noget i baggrunden, så er det bare min ven Lukas, der lige er på besøg, men jeg skal lige have optaget dagens episode. Så den får vi jo lige lavet her. Jeg skal have en del blocks, hvis jeg skal kunne gøre det, jeg gjorde sidste gang. Bum. Så skal vi lige have noget mere. Nogle flere blocks, ikke noget mere. Og så gør vi lige... Han har været derinde og hentet. Så han vil sikkert bare stå og campe. Nå, nu kommer vi lidt for højt op. Det er også lige meget. Nå, så var der lige en, der mente, han skulle besøge vores ø. Kan vi shift på det her? Jeg håber ikke ham der, vi er på vej over til allerede har æg. Eller, jo, jeg håber han er æg, men jeg håber ikke, at han allerede har en bue. Oh shit, nej, så fik han også. Så nu har han en vej direkte over til os. Det er nok det værste. Men wow, shit. Ja, vi fik ham taget med i faldet. Så det var kun godt. Nu skal han nemlig til at købe igen. Jeg tænker bare lige en pickaxe. Ej, den skal jo ikke begynde at dele sig. Og så nogle blocks. Og så går vi bare direkte på ham. Han fik sådan noget. Hjælp mig, jeg er ny. Nej. Det er første... Ej. Hvor han nederen. Det var da vildt. Så nederen han er. Det er godt, vi købte nogle blocks. What? Hvad laver han deroppe? Altså, hvad er det lige ham der, han er gang i? Wow. Altså, hvad er galt med dig? Er du dum eller hvad? Wow. Shit. Kan man... Ja, okay. Så er jeg nødt til at æde det hele. Rip. Nå, jeg kan komme op her. Nu er han fandme bare ikke på vej ned for at tage mit æg.
Er han? Nej. Det kan han sgu ikke finde ud af. Godt, så bygger jeg lige op under den. Har han mindet vejen igen? Fordi så tænker jeg, at det er sur røv. Nej, rip. Hvordan kan han nå det? Uden jeg kan nå at tage ham. Det kan da bare ikke passe. Hvor er jeg dårlig. Hvor er jeg da egentlig dårlig egentlig. Hvad venter jeg på? Ej, kan det her ikke lade være? Bliv der. Men så skal vi over til ham her igen. Jeg vil være godt træt af ham. What? Der var en, der havde flyhack. Ham tror jeg da lige, vi vil væk fra. Og så går vi over og tager hans sag. Han var da lidt nederen i hvert fald. Det er som i det ikke, der ryger. Og så kommer ham der flyhackeren. Se. I må godt lige... Han må I godt lige anmelde. Nej, det er grøn. Ej, kan ham da ikke smutte? Hvad fanden har jeg gjort ham? Han var dernede. Nå. Tænker godt lige, vi kan tage et spil mere. Vi tager bare en tropical. Han var da irriterende. Du var da en irriterende igen. For at sige det. Okay, vi er sort. Hvem er orange? En eller anden stige. Vi mangler bare lige en mere. Så. Okay, der er ingen andre end mig lige nu, ser det ikke ud til, der har kit. Det er så bare træls. Jeg tror lige, vi dækker vores æg først. Sådan der. Kører vi lige koates.
Jeg vil blive meget glad for, hvis I vil skrive, om I gerne vil se andet end Egg Wars, sådan jeg ved det. Men jeg i hvert fald ved, om Egg Wars er ved at blive kedelig, eller om sådan noget. Hvad laver ham der? Ingenting, eller hvad? Wow, shit. Han ligner en, der ikke laver noget. Og en, der ikke kommer til at lave noget. Det var hurtigt, vi fik taget ham. Boom. Så mangler vi bare ham den anden her. Ham rød. Ham tænker jeg, vi tager lige om lidt. Det der, I kan se deroppe på, det har jeg fundet ud af, hvad det er, når der kommer en skygge på. Okay, nu skal jeg bare lige skynde os at have en punch. Han har et panda-kostyme. Det er kun mig, der må være en panda. Ej, det kunne være rart, hvis man kunne ramme. Og havde nogle flere pile. Og nu går han så i kedelig humør. Men altså, det er os, der har midten, så vi skal ikke være bange for ham. Fordi han tør ikke at gøre sådan noget. Hov. Tænker lige, at vi køber nogle af dem her. De er lidt billigere. Jeg kan ikke huske, om de skader lidt mere. Hold nu op med at være så kedelige. Det er da helt vildt. Jeg hader, når folk de spiller kedeligt. Altså. Mega kedeligt. Men så kommer der sikkert den kommentar. Du timer også i solo. What, døde han? Okay, rød han er ikke med mere. Vent lige, så har han vel stadig sit æg. Det skulle han gerne have. Så kan vi da lige gå over og tage nogle point. Det er da en god dag. Så får vi lige taget begge vores hebboer ud. Kom. Der var ægget. Ups. Skulle han bruge det til noget? Skulle han i hvert fald ikke længere. Det er det, der nogle gange er godt ved at nå hurtigt ind til midt. Så er det dig, der får diamondene. Så er det dig, der får buen først. Det er dig, der styrer midten. Der er ingen andre, der gør det. Kun dig. Dig, der er kongen. Men det er så mig, der er kongen lige nu. Men altså, det er så også lige meget. Det kan vi altid tage på et andet tidspunkt. Måske vi skulle prøve at gå over og tage ham der grøn derovre. Hvis I gerne vil have det skin, jeg har, så er det inde på mindplex.com. Der er inde, I finder det. Det er en panda med solbriller. Og så skal vi lige herinde og købe noget armor.
Skal I også lige se, hvordan hele min mand den ser ud. Det er den der to. Så ligner det også en lille smule, at man har noget andet armor på. Og så skal vi vel bare have en punch. Eller punch har vi, men vi skal lige have et sværd. Og det ved jeg ikke, om vi vil have i diamonds. Det tror jeg ikke. Det kommer til at koste lidt for meget. Men jeg tænker, vi vil prøve at gå ind og tage ham derinde. Lige efter vi har fået et sværd. Jeg håber ikke, jeg snakker for meget. Så må I godt lige også skrive det. For det er altid træls, hvis der er folk, der bare sådan plapper hele tiden. Det kan jeg mærke, det gør jeg lige nu. Jeg håber, vi kan tage ham, mens han ikke tænker på, at vi er der. Tænker, vi bygger heroppe fra. Og så er det den her vej. Så ser vi, hvem han kommer. Det ser ikke ud til, at han er voldsomt travl. Mest i dag ikke i hvert fald. Der er døde orange i hvert fald lige. Nå, der er ikke grøn, han har ikke engang. Så det, ja, så kan han sgu være ligeglad. Så kan man da godt forstå ham. Orange har bare ladet til det ikke være der. Men altså det her, det bliver da ren æg. Nej, det gjorde det så ikke. Der var også en, der havde en bue. Det var så ham der grøn der. Som så har en vej hen til os nu. Og han har ikke set den endnu. Eller så vil han ikke se den. Jo, han har set den. Fuck nu væk med dig. Yes, jeg fik ham ud. Sådan der. Det var sgu svært. Men vi fik taget ham. Og det var det, vi ville. Det var det, vores mål var. Det var at dræbe ham. Han var så irriterende. Nå, orange er stadig med. Eller bliver den så ikke bare taget nu? Står orange sæk stadig? Den står stadig. Så vi skal prøve at tage det. Det står bare pænt. Nå, orange er stadig med. Det troede jeg nemlig ikke lige. Men vil du godt smutte med dig? Jeg har ikke brug for dig mere. Så døde han jo. Altså nogle folk, de forstår altså bare ikke, når de skal smutte. Når vi ikke har brug for dem mere i universet, så skal de altså bare smutte. Alle ved, at det er mig, der skal vinde. Lad mig høre jer sige C, et H, et R. Ej, okay. Det kommer til at tage alt for lang tid, hvis vi skal til at stave min YouTube-kanal. Har de opgraderet den til level 3? Nope. Er nogen på vej over til min ø? Nej, men vi kunne prøve at gå over og prøve at tage Pink. Han ser ikke særlig god ud. Ved du hvad, det er sgu lige meget ægget. Tænker jeg bare, den stil er jeg god til. Og selvom jeg tit plejer bare at dø. Altså, det er så chancen, du tager.
Jeg ved ikke, om I ved det, men altså normalt så plejer jeg at være orange i Egg Wars, når vi spiller herinde i Tropical. Bare lige sådan... info. Som man ikke kan bruge til noget, men altså... Det orange sæk, vi lige har taget, så... Var det lidt sjovt lige her. Nej, det var det jo egentlig ikke, men altså... I ved ikke, hvad jeg mener. Jeg skulle lige til at sige, I ved, hvad jeg mener. Men det gør I jo tydeligvis ikke. Ja, det ser da i hvert fald ud til, at ham der, han har bygget lidt. Det ser da flot ud, ja. Nu må jeg da gerne erkende. Hey, rolig mand, jeg har sgu da ikke tænkt mig at gøre dig noget. Højst have dit æg. Hvad skal du bruge det til? Ingenting, mand. Så slap dig af. Chill lidt. Lev livet, som det er. Så håber jeg bare ikke, han kommer og skyder os ud. Men nu han ikke i hvert fald. Det kunne faktisk være fedt at have en intro. Hvis I sender en video ind til mig eller sådan noget, så kan det være, at I bliver min nye intro. Eller bliver min intro. Jeg skal i hvert fald have en intro, ellers så spørger jeg en af mine venner, om han ikke kan hjælpe med at lave sådan en. Så skal vi bare lige have en bue. En lille booty. Til vores roomie. Tænker jeg lidt. Hvem vil vi prøve at tage? Dark Blue, han er helt derovre. Er der nogen tæt på, vi kan tage? Pink er langt væk. Hvor ligger... Guld ligger godt nok helt over. Dark Blue, det ligger... Ja, han... Gul ser ikke særlig god ud. Hvis vi tager for lille og videre derover. Men så tror jeg lige, at jeg vil have en god pickaxe med i hvert fald. Ej, ved du hvad, det er sgu lige meget. Dør vi, så dør vi. Men vi skal måske lige have nogle blocks. Det er altid godt bygget mellem dem her. Nå, nu skal vi se. Ja, okay. Vi kommer herover. Det er i hvert fald en start. Og så skal vi så bare lige over til gul. Bum. Skal vi prøve lige at se, om vi kan tage blå ud der. Ej, det tænker jeg måske er lidt risikabelt. Han kan ramme for vildt, Jørgen. Sgu lige meget. Please nope. Jeg håber lige, jeg kan gøre sådan her, sådan at han ikke skyder mig. Jeg ved godt, det er lidt kedeligt, når folk de bygger på den her måde. Men jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi er vandt i dag. Så kommer de der kommentarer. Men det kan bare gøre en anden dag. Det kan holde være. Nej. Jeg tænker, jeg skyder derud. For det er sjovere.
Øj, hvor han der rammer dårligt. Wow, shit. Gå nu væk med dig. Hvad har jeg gjort dig? Jeg har ikke engang gjort noget ved ham. Jeg kan ikke se problemet i, at jeg har skudt nogle pile efter ham, for at han ikke skal dræbe mig lige med det samme. Men jeg kan ikke se, hvad hans problem er. I at jeg ikke gør noget. Det kan jeg ikke. Men altså, det er fint nok. Dark Blue. Hvis det er sådan, du vil have det, så skal du nok få det. Og jeg lover dig for, at du skal nok få det. Hej hej. Så døde han. Ja. Super mus for ham. Ja, det er træls, når der kommer sådan nogle og ødelægger det fra en, når man har sådan noget godt gear, ikke? Er det ikke træls, hva'? Jeg kan smutte med dig. Tak. At han prøver at købe et træsvær. Så hopper han bare ned. Så, jeg ved godt, det her det kommer til at tage lang tid. Det kommer til at tage mega lang tid. Wow, shit. Okay, han kom ind til mig. Det var lige det der, han ikke måtte. Jeg skulle have købt den der bedre pickaxe. Det skulle jeg. Jeg tænker, vi køber nogle blocks og en pickaxe, og så bare derover. Og så skal hans æg bare nakkes. Det er det eneste, vi skal have. Blocks og en pickaxe. Hans æg, det skal bare væk. Jeg er ligeglad med, hvordan. Hvad? Hvad gjorde jeg? Ups. Sådan der. Ja, nu køber vi lige den der pickaxe. Det gør vi herovre. Så ja, det gider jeg ikke til. Når jeg står derovre i hvert fald. Så, nu har vi den gode pickaxe her. Som kan mine alting næsten. I hvert fald obsidian, og det er den gode til. Og nu håber jeg, at jeg kan have fået gode ting igen. Vil du godt lade være? Vil du godt lade være? Vil du godt lade være? Jeg skal nok smutte. Ja, jeg smuttede. Ups. Det var så ikke lige det der skulle ske. Kommer han nu herover? Nej, jeg tror han ved, at jeg har en vej over til ham. Rip os. Nå, vi kan i hvert fald gøre klar til at købe pile. Jeg tror måske de timer lidt. Jeg ved det ikke. Altså pink og blå, men jeg ved det ikke. De har jo skudt lidt efter hinanden. Så mistænkeligt så det heller ikke ud. Og så skal vi lige have vue.
Nu skal vi bare... Måske vi skal købe obsidian bur selv inde i det. Ej, det bliver alt for dyrt. Så. Så skal vi bare lige have en pickaxe igen. Og så får vi jo at se. Jeg aner ikke, hvordan det her det kommer til at gå. Men jeg ved, det bliver en lang video. Det håber jeg, I er glad for. Er du ikke glad for, når der kommer lange videoer, Lukas? Jo, det er jeg faktisk. Så kan jeg nok komme hjem og hygge med at se den. Får du minet lidt? Den gik ud, så... Nå, men det kunne du bare have sagt. Bare kom, så låser jeg lige op for dig. Jeg så ikke den gode. Jamen, det skulle du bare have sagt. Så skal jeg nok låse op for dig. Så stopper du ikke helt. Nej. Ja, det var en video. Ja, okay. Ja. Jeg tænker måske også, at jeg vil købe noget mad. Det plejer nogle gange at være en god idé. Okay. Så folkens, vi hæpper på mig, vi tror på mig, vi håber ikke, jeg falder i min død igen. Han har købt nyt armor. Ej, lad nu være med det der, hvor det kedeligt. Han bare købt det der, i stedet for en bue. God er han i hvert fald ikke. Du tør hoppe herned. Hvor er du dygtig. Ej, jeg mangler blocks. Jeg smutter lige igen. Det der, det er en lille smule rib. Yes! Det var hans æg. Og hvem vinder? Det gør Christian med Meshwell Gaming. Jeg vil sige tak fordi I har set med. Vi ses. Hej.